Hygger du dig, Tom? Jeg hygger mig, jo. Og det er godt at høre. Du ved godt, den is, den er ved at smitte ned i bukserne på dig, ikke? Legebarn. Det vil jeg gerne. Du er farlig med det lort der. Det er godt, den ikke kan køre der. Det er sgu ligesom, når jeg kører bil. Der skulle det også bare. Ja, det ved jeg godt. Ikke for os, men for vores omgivelser. Nå nej, det er fordi, du tror, at scenen redder alt, ikke? Og husk børn, ikke køre mere end maks tilladte hastighed. Selv i byområder.